Hvad så? Gangsters. Ja. Vi har også spørgsmål fra Victor fra vores forældreplads, som spørger, om vi vil vise en shotgun, og vi er mig, Sander. Så det bliver bare min vise hånd. Sådan. Det er sådan. Vi ser med min AK. Den er ikke plads i skærmen. Det er rigtig dejligt. Det skyder 85 meter i sekundet. Det er lækkert. Ja. Kan jeg ikke finde opladeren? Jeg ved. Så. Ja, Michael. Det var det. Og så har jeg sådan en det er min manuelle shotgun. Den skyder 105 i sekundet. Hvorfor? Det flyver sgu på. Og ja, der er ikke så meget. Den har opjustering. Der er rigtig god. Skal jeg lige noget? Jeg elsker den særlig lyd. Ej, det var lidt fint. Det var lidt fint. Men ja. Og så. Så er der fra Simone Post. Der står, hvad synes I om mig og Theresa? Du er stærk, altså. Nej, det gør du, Sander. Ja. Det er dig, der har lagt den ud den der aften. Nej, jeg har ikke sagt noget. Nå ja. Men du starter. Jamen, jeg synes at I er søde begge to. Sådan. Ja. Du også have de to. I dig. Okay. I er søde. Ja, okay, det var lige det. I lækker. Det er godt. Ja, og jeg laver nok en til. Bare fordi vi keder os helt vildt, så vi har kun på 2 spørgsmål indtil videre. Jeg var nok også kun gået 5 minutter. Det prøver. Nej, det er ikke. Det er okay. Nej. Godt. Ej, det mener du ikke?